I den her video vil jeg rigtig gerne vise jer den her meget spændende camper. Knaus V-Liner 600. Og det, der er lidt specielt ved den her, det er, at det er en helt integreret autocamper. Den er fra 2009, så det er lidt af de ældre slags, jeg nogensinde har vist her på kanalen. Og det, jeg rigtig godt kan lide ved den, det er, at dem, der har designet den her camper nede fra Knaus, de har virkelig været fremsynet. Altså, jeg synes, det er vildt, at den er fra 2009. Jeg synes, designet, nogen er ikke helt vild med det. Jeg er helt pjattet med den. Jeg synes, den er så flot. Og ikke kun udvendig, den er også virkelig flot indvendig. Men det kommer I til at se i videoen. Men skal vi starte med fronten? Altså, man kan da kun blive glad af at se den her front, fordi den er glad. Altså, virkelig. Og den her camper har vi ikke gjort noget ved, så den står nøjagtigt ligesom vi fik den ind. Og var det min camper? Jeg ved ikke, om jeg kunne godt tænke mig at bruge lidt kræfter på den, hvis jeg skulle have den her. Og så lige lave den tip-top i stand, altså fordi den er så smuk. Det er ikke fordi, den er smadret eller noget som helst, men man kan så godt se, at den har lidt over på bagen. Men prøv lige at se, hvor kompakt den er. Og nu har jeg prøvet at parkere den i en parkeringsbås. Når Knaus de kalder dem 600, så er de 6,5 meter. Man skal altid lægge 50 cm til. Så den her, den er 6,5 meter og 2,15 meter bred. Så det er jo virkelig kompakt, når vi snakker autocamper. Det betyder, det er rigtig godt for vægten. Jeg har ikke egenvægten på den, men jeg vil skyde på, at der er forholdsvis meget frivægt på den her. Garage, det er der også kommet på den. Den er med 2 langsgående senge derinde, så den har en rigtig fin stor garage. Det var før, de begyndte at putte garagedør i begge sider. Det er der kun i den ene side, men prøv lige at se her. Der kan uden problemer holde 2 cykler herinde, og virkelig godt med plads. Den her, den kommer på det, der hedder Alco-undervogn. Og noget af det, der er fedt ved, at den kommer på en Alco-undervogn, det er, at det er en special undervogn, hvor at hjulene de kommer helt ud i siderne. Tit, når den kommer på enten på Fiat eller Mercedes standardundervogn, så kommer hjulene noget længere ind, både foran og bagved, og det gør altså også noget ved designen. Prøv lige at se her, hvor langt den ligger ude, og de siger også, at det er noget, der gør noget ved køreegenskaberne. Jeg har lige været ude og køre en lille tur i den, den kører virkelig godt. Og prøv lige at se her hen ved forhjulene, fordi der ser vi mange de her helt integreret, så sidder forhjulet sådan dybt indunder. Men prøv lige at se, det sidder helt ude ved skærmkanterne. Det ser virkelig fedt ud. Udover at jeg synes, fronten er rigtig flot, men prøv lige at se formen, hvordan den er sådan buet, altså rundt. Altså den har virkelig en flot form. Og noget af det, jeg synes, der er fedt, altså igen 2009, den har de her Zeiss S7-vinduer, der ligger plant ind til camperen. Altså, den er meget mere eller mindre sådan, som jeg ville have bestilt en camper ned fra Knaus nu, af de helt nye af slagsen. Der er den bare helt i top. Og det er bare sådan noget, jeg går og leger med. Prøv lige at forestille jer, hvis man enten kendte en autolakerer eller en dygtig en til at foliere ens bil. Hvis man nu fik den her folieret i en eller anden sølvmetallic, altså den vil komme til at se så fed ud. Altså den vil komme til at ligne sådan en camper, der koster langt på den anden side af 1 million. Den er virkelig flot. Køreegenskaberne, på trods af at camperen den er, den årgang den er virkelig gode. Altså jeg tror det er den her undervogn fra Alco, der gør forskellen. Altså den ligger virkelig stabil. Den har 120 heste. Det er virkelig svært at forstå, fordi jeg synes sådan måden den trækker på, den trækker rigtig godt. Og når vi snakker om lydniveauet bagud i camperen, så er det meget stille. Mange camper, de snakker en hel del. Det gør den her ikke. Jeg ved ikke, om det er fordi, de har fået sat filtpuderne alle de rigtige steder, at den bare er så stille, som den er. Men altså, det er virkelig fedt at sidde og køre i den. Og så igen med fartpilot og et rigtig fint bakkamera, man kan have på hele tiden, så man kan bruge det som et bakspejl. Det synes jeg er rigtig fint. Når vi kommer her indenfor, så noget af det, jeg synes, der er rigtig specielt, det er farverne. Prøv lige at forestille jer, at den her camper er fra 2009. Og prøv lige at se lågerne, altså se det hele interiøret, det her grå og lyse træ, det er langt forud for sin tid. Jeg er slet ikke i tvivl om, i 2009, der er nogen, der tænker, hvad er det her for noget? Det er alt for moderne. Men det faktisk gør, det er, at jeg synes, den her, den er helt op i tiden, på trods af, at den er så gammel. Vinduerne, det er også sådan, som jeg gerne vil have det indenfra. Altså I kan se her mørklægning nedefra, myggenet ovenfra. Det kan ikke være meget bedre. Og den har en ret lille, sjov detalje. Hvis man skal se tv, prøv lige at se her. Så trykker jeg på knappen her, og så kommer tv'et ned heroppe fra. Og så kan man sidde og se tv på den måde. Det er lidt anderledes, men det er meget fedt. Og det er noget, jeg også synes, der er rigtig godt, som de godt kunne lære af i de nye Knauser, for det gør de ikke mere, og generelt alle autocamper. Hvorfor gør de dog ikke det? De fleste mærker, der er nogen, der har fundet ud af det. Det her med at lave det her bræt, som passer ned i vasken, så man får noget mere køkkenbordsplads, det er også en rigtig god ting. Hvis man skal
flere personer afsted, eller sidde 4 personer og sidde og spise. Prøv lige at se her. Så kan man lige vippe rundt på den her måde, og nu kan passageren sidde og spise derovre. Man kan sidde her ved førersædet, sidde rigtig fint der, og så kan der sidde 2 her. Det er ikke sådan, der er rigtig meget plads, men husk igen, det er altså en camper på kun 6,5 meter. Altså den er meget kompakt. Camperen er jo en helt integreret autocamper, og det betyder, at på trods af, at den er så kompakt, så når man sidder inde i det her rum, så føles den virkelig, virkelig stor. Og det er jo det fede ved at lave de her kompakte, helt integrerede camper. Og sæderne, de er for det her, der hedder Aguchi. Hvis jeg har set nogle af de nyere videoer, jeg har lavet på dem, der hedder Knaus Live i, så køber jeg dem typisk hjem, de nye Knauser, med de her sæder. Godt nok den nye version af dem. Og det er altså nogen, der ligger på den anden side af, jeg tror det er 30.000 for at sætte det kryds og få de her Aguchi-sæder. Det de kan lidt mere af de nye, men det de kan, det er, at man har virkelig en god sædekomfort på dem. Og lidt sjovt, det er, at der sidder simpelthen sådan en lille pump her i siden på sædet, hvor man kan trykke på den, og så får du ellers lændestøtten ud, altså nede i sædet, så man sidder ekstra godt. Så det er altså et kryds, dengang i 2009, en der har sat, som har kostet en hel del kroner. Noget, jeg synes, der er rigtig vildt, og prøv lige at se her. Vi har jo vinduerne hele vejen rundt, og på de nye Knaus autocamper, jeg bestiller hjem i hele integreret, så sætter jeg et andet dyrt kryds, jeg tror det koster 26.000 kroner eller sådan noget, det er i hvert fald hver omkring 20.000. Det er at få de her elektriske plissé-gardiner, og det er virkelig fedt. Men det har den her også. Prøv lige at se her, men det her det er endnu federe, og det er faktisk lidt skidt, fordi det skulle jo gerne være, at når man laver noget nyt, at det går fremad. Men her, der trykker vi simpelthen bare på en knap her, og nu tager den simpelthen det hele med. Både sideruder og forruder kører elektrisk ned. Altså det er da sådan virkelig, virkelig fedt. Det kan godt være, at den siger lidt, men prøv lige at se her lige om lidt. Så lukker den tæt. Sådan, og nu har vi lukket af ud til førerhuset. Det kan ikke være meget lettere, og den her måde, hvorfor gør de dog ikke det mere? Bildelen på den her delintegrerede autocamper, det er jo lidt svært at se udefra, hvad det er for en bil. Det er en Renault, der kører på. Måske den, der hedder Renault Trafik. Men jeg har været ude og køre i den. Jeg synes, den kører virkelig godt. Altså, jeg kan mærke, at undervognen, den ligger rigtig godt. Motoren kører også rigtig godt. Og faktisk noget, der er lidt fedt, det er, at den kommer med fartpilot. Altså igen, det er en bil fra 2009. Det er ikke alle biler i 2009, der havde fartpilot. Det har den her. Og så har den bakkamera. Det er et bakkamera fra Dometic, som faktisk er knivskarpt. Var det min bil igen, og jeg skulle til at lave de her fine opjusteringer, men det er fordi, jeg synes, når jeg ligger og kører i de her helintegrerede, så har jeg lidt problemer med at føle, hvor jeg har fronten henne. Så kunne jeg godt finde på at putte både baksensor bagpå og sætte også sensor forpå, og det ligger i underkanten af 10.000. Det vil være fedt på den her, fordi så kan man virkelig komme ind alle de her steder, fordi den er så lille og er så kompakt. Hvis man har lyst til at lave mad, så noget, der lykkes rigtig godt i den her, det er at få 3 gasblus rigtig godt fint spredt, så man kan have 3 gryder her. Køleskabet, det sidder her nedenunder kogeblusen og er ikke sådan specielt stort. Det er jo noget af det, der gør det godt herinde, at det er, at man føler ikke, at de har brugt en masse plads på køleskabet. Det er jo nok måske der, hvor man kan se på nogle af de nye camper, at der er, hvor de har opjusteret køleskabsdelen. Og var det min camper, så kunne det godt være, at man skulle have en kompressorkøleskab til at stå om i garagen til at aflaste det her køleskab. Men ellers, så kan I se, at den kommer med myggenetdør her, og den har også sådan nogle, igen med afslutninger. Prøv at se, hvor flot de har lavet de her runde skabe, når man åbner her. Altså det er virkelig, virkelig lækkert, måden de har lavet det på. Designmæssigt er den virkelig, virkelig langt fremme. Når man skal skabe plads i et kompakt køretøj, så en af de gode idéer, uanset om det er, vi snakker en van eller en delintegreret autocamper, det er at udnytte skydedøre, fordi de fylder ikke meget. Nogle gange kan man også bruge forhæng, men skydedør er at foretrække, fordi det lukker lidt bedre af. Og prøv lige at se her, når vi skal lukke af ind til eller ind til soveafdeling. Prøv lige at se her, altså hvordan den her lækre låge, der lige lukker for, hvor man let kan gå ud og ind. Altså den tror jeg virkelig, virkelig, man kommer til at bruge. Og hvis man vil op om natten og skal på toilet, i stedet for at det er en dør, der åbner, fordi der er jo lidt smalt her, så igen, så er de lavet ligesom i vans, så er de lavet skydedøren ind til badeværelset, så det er let at komme ind og ud. Og oveni, når man går rundt i camperen, så har der jo den her mulighed, hvis der er en, der skal ud, eller en omkring, at det her med, at man kan bakke ind, og så kan man komme omkring hinanden. Så måden på den her måde, de har lavet den her afdeling, det er virkelig, virkelig godt. Badeværelset, synes jeg, er ret genial i betragtning af, hvor lidt plads de har brugt på den. Prøv lige at se her. Skydedøren, som jeg snakkede om, det er virkelig, virkelig fint. Og gulvpladsen derude, det er egentlig også rigtig fint. Så har den det her drejetoilet fra Tedford. Det synes jeg er et super toilet, og det er også det, der sidder i stort set alle nye autocamper. Men der, hvor det virkelig bliver genialt, det er måden, de har lavet det her svingbad på. For det er en ny måde, som jeg ikke har set tidligere.
Vi har vasken der, men for at skabe noget mere plads derude, så kan I prøve lige at se her. Nu prøver jeg lige at tage væggen herover og vippe rundt, men prøv lige at se, hvad der sker. Håndvasken, den kører ind i et skab bagved på den her måde. Og det betyder, at når jeg lukker til nu her, kan jeg nok lige hoppe baglæns her. Sådan. Der, nu hopper jeg tilbage. Nu har vi altså virkelig rigtig meget gulvplads herinde. Og vi har en brugskabine, som man kan bruge. Altså det er virkelig godt gået. Og skabet her, som der er ved siden af, der kan man lige åbne op. Skal vi lige gøre sådan her. Og så har vi altså rigtig fint med skabsplads her. Og godt med hylder her. Og de har også fået plads til en taglue heroppe, hvor man kan få noget damp ud. Jeg har rost den rigtig meget for farverne herinde, altså på skabslågerne, på bordpladerne, men det stopper faktisk ikke der. Fordi prøv lige at se betrækket, altså igen, altså en camper i den her årgang, at det er så flot i farverne. Og det er ikke sådan, jeg tænker, at hvis det er min camper, så er det første, jeg vil skifte ud. Jeg vil ikke skifte ud, jeg synes virkelig, det er fedt. Og noget af det, der nogle gange afslører, at en camper har lidt over på bagen, det er for eksempel sådan noget som gulvbelægning. Prøv lige igen at se her på gulvbelægningen henne. Altså den er virkelig flot. Altså det her, det ligner igen en camper, ja, der godt kunne have været fra 2025. Og den har nogle fine trin op til de her langsgående senge. Og jeg synes altså virkelig, det er fedt. Altså når man kommer op på den her måde, det er meget let at komme op i sengen. Og så har vi lige pludselig de her lange senge herinde med vinduer i begge sider og en taglue nedover. Altså den er virkelig optimalt indrettet. Jeg er ikke så mange ting, jeg synes, der skulle være anderledes. Jeg savner måske lige et højt køleskab, men ellers indretning, den må det egentlig gerne lave for min skyld i en 2025-udgave. Det er rigtig lækkert. De har fået lavet overskab i begge sider i langsgående retning. Det er lidt underligt, at de ikke har gjort det hen over sengen. Det kunne de egentlig sagtens have gjort. Men noget, jeg synes, der er fedt, og det gør man også i alle nye camper i dag, det er, at når det er de her to langsgående senge, eller enkeltsenge, som nogen kalder det, at man kan lave det om til en stor dobbeltseng. Altså du kan lave det her slide out, og så putte en madras i, og så får vi den her helt store dobbeltseng. Så indretningen herhenne, den er virkelig god. Jeg synes, kunne man finde sådan en camper som den her, hvor man tænker, jeg skal ikke ud og bruge 800-900.000 på en camper, jamen der er meget lidt mere, jeg savner i forhold til nye camper, når vi snakker den her. Og tit det, jeg synes, der er lidt ærgerligt, når man kommer ud og ser en ældre camper, det er, at man virkelig kan se, at det er mange år tilbage, og man ikke synes, det er lækkert at være inde i den. Det gør jeg i den her, for jeg synes virkelig, den er flot. Og designet, ja, wow.